Der udbydes over 30.000 AMO-kurser i Danmark hvert år. Derfor kan det være svært at få overblik over mulighederne og finde frem til de kurser, der er mest interessante for dig. Du har lige fået et inspirationshæfte med udvalgte kurser. Kurserne i hæftet kan være udvalgt på baggrund af noget, I har talt om i løbet af kurset. Det kan bygge videre på det kursus, I er i gang med lige nu, eller noget helt tredje. Du kan altid spørge din underviser, hvis du vil vide mere. På første side finder du en introduktion, som giver et overblik over de kurser, der er i hæftet. På de næste par sider finder du kursusbeskrivelser og billeder af kurserne. I dette eksempel er der 3 forslag til kurser, men i det hæfte, du lige har fået, kan der godt være færre eller flere. Det er din underviser, der har udvalgt de kurser, der er i hæftet. Du kan læse mere om kurserne på hjemmesiden amokurs.dk. I hæftet finder du også en guide til min profil på amokurs.dk. Min profil giver dig blandt andet overblik over tilmeldte og gennemførte AMO-kurser. På næste side finder du en kalender. Kalenderen viser, hvornår kurserne afholdes i løbet af de næste 6 måneder. På sidste side i hæftet finder du praktiske informationer, som kan være gode at kende til, før du begynder på et nyt kursus. Du kan eventuelt tage inspirationshæftet med til f.eks. din leder, din fagforening eller dit jobcenter. På den måde kan du nemt vise dem dine kursusmuligheder.